velkommen. Nej. Vi klipper jo bare det her ud, jo. Ja. Hej, velkommen til... Drenge! Nej. Ja, Hjortedrengene. Hjortedrengene. Og vi voldtager lidt hinanden på vores coverbillede, og nu skal vi spille lidt fodbold. Fodbold. Vi er 3 medlemmer. Ja, vi er 3 medlemmer, der er bare lige 2, der spiller lige nu. Come on. Team Howard. Shit. 2 af hjortene. Ja, prøv lige, mand. Scheisse. Kom nu, nej. Team Howard. Kom nu, Team Howard. Kom så. Så er der kapsler fra din Grace. Shit, man. Det er jo vist det. Kom så. Come on, the shit. Come on. Hey. Fuck, det var dumt af mig. Kom, målmand. Nej. Kom nu. Nej, gør du. Ja! No, Team Howard, hvor er du dårlig. Ja. Nå ja, vi vil også gerne fortælle om, hvad vi laver her på kanalen. Ja, Vi spiller sådan lidt hver for sig. Ja, hver for sig nogle gange. Tæt på i hovedet. jeg er kronhjorten. Ja, og ved du hvad jeg er? Jeg er den mini. Jeg er mini. Ja. Jeg er mini-kronen. Det er fordi, jeg er den mellemste. Og jeg er den, der skaffer tingene. Du er hjorten. Jeg er hjorten. Vi hedder Hjortedrengene, fordi vi er godt lide hjorte. Og det var mig, der fandt på navn. Jeg fik en hjorte i gave. I julegave. Nej! No! Han vinder! Og vi prøver en gang. Okay, let's go, motherfuckers. Oh yeah, someone. Oh yeah. I'm winning. Oh yeah. Vi vil også... Ja, vi vil også lave GTA og FIFA og Plant vs. Zombies, Garden Warfare og alt. Og Minecraft. Ja, Minecraft. Bare nogle forskellige ting. Også nogle gange noget udendørsværk. Happy Wheels og... Ja, Happy Wheels, det er klassisk. Det er der mange, der spiller. Nej, Team Howard! Hvorfor fuck ligger der på dit hoved? Det står 4-0. Ej, seriøst. Okay, klar. Godt reddet det der, Team Howard. Du kaster dig bare. Ja. Og der vil også komme... Og vi skal lige have noget dramatisk musik. Vi venter. Ej, okay, vi tager lige en kamp her. Okay, welcome. Så kommer vi. Forever Celtic! Oh yeah, ever. Oh yeah, Gulle. Nej, nu bliver det glat. Det er fucking sjovt nu. Team Howard, nej, ikke dig. Ja! No, Team Howard ryger. Oh yeah, I'm coming. Team Howard. Fuck, Team Howard, han er ringen. Hvem fuck er Team Howard? Det er en målmand. Ja! Ja, de blå er de bedste. Og heller vi nogle gange gør, så kan vi også knipse med fingrene, så kommer der musik. I gør. Det skal I bare lige vide. Team Howard. Nej! Team Howard. Yes! Jeg vinder! Der kom det. Okay, så stopper vi igen. Ja, vi tager den sidste runde, og så tror jeg sgu også, det er ved at være slut for den fucking video. Ja, og selvmål for Team Howard. Yeah, helt løs. Wow, Team Howard, der var faktisk lige hånd på. Man kan faktisk finde det her på Y8. Ja. Det er fino. Og dino. Man kan finde spillet på Y8, når man søger fodbold. Ja, Y8, og så går ind på fodbold. Ja.
Så, åh shit, den er det gjort. Jo. Ej, hvad har jeg gang i? Come on. Come on, der fucking er der. Shit, der kom der vist lige noget musik, vi ikke bedte om derovre. Sig min mand bare det. Nej, nej, nej. Jeg er ned ad banen. Så er det glat. Det er det sjovt. Fuck ham, jeg kan jo ikke gøre noget. Headløs, det er den af... Ej, seriøst. Hovedløs. Jeg tror, der er musik i baggrunden på min computer. Nej, det er der ikke. Ej. Så har vi en vinder, og vi ses. Shit, det er sgu ikke lige det der. Vi ses, drengene. Nej, prøv lige stop. Der er lige noget at sige. Prøv lige at gå ind på spillet igen. Vi klipper det. Det er fucking booms. Hvis I synes videoen har været god, ikke? Så giv den et like. Og subscribe. Og I må også rigtig gerne subscribe til vores kanal. Og Jonas har en Instagram, og det er sagt videre.